Hej, jeg hedder Ed Stavnsager. Jeg er borgmester i Fåborg Midtfyn Kommune. Jeg kender Morten fra DOI Leje Virke fra mange år siden, hvor vi arbejdede sammen i den organisation. Morten Lyager i byrådet vil arbejde løsningsorienteret på at skabe de bedst mulige rammer for foreninger, for børn og unge, for det bedste i kommunen, og det er det, vi gerne vil. Egedal skal være det bedste sted. Jeg synes, du skal stemme på Morten. Ikke fordi han er min bror, men fordi jeg oprigtigt mener, at han vil være god at få ind i byrådet. Jeg synes, at vælgerne i Egedal Kommune skal stemme på Morten, fordi han har et stort hjerte, der banker for dem, der har mest brug for det, ikke mindst børnene. Og jeg tror, at Morten kan bidrage med rigtig mange erfaringer fra sit arbejde, ikke mindst i DOI. Da man ikke kan stemme på mig denne her gang, så vil min anbefaling helt klart være, at I placerer jeres stemme på Morten Lyager. Han har været frivillig i rigtig mange år. Blandt andet var han landsformand for DOI Leje Virke i 6 år. Og i den forbindelse har han jo været vant til at få mest ud af de penge, han forvalter. Det er jeg sikker på, at han også vil trække med ind i byrådet. Og han arbejder altså løsningsorienteret. Det har jeg oplevet i bestyrelsen sammen med ham. Han arbejder løsningsorienteret og får tingene fuldført. Han er en ildsjæl, der brænder for at gøre en forskel og ikke bange for selv at tage fat. Han er engageret, arbejdsom og er rigtig kreativ med at finde på nye og anderledes måder at gøre tingene på. Lyager kan også godt lide at arbejde for nye idéer, for nye tanker. Det er ikke bare, vi gør, som vi plejer. Så hvis jeg skal give dig et råd, så er det at stemme på Morten Lyager. Så jeg kan klart anbefale at stemme på Morten Lyager. Det gør jeg selv. Stem på Morten Lyager her til kommunalvalget. Det vil du ikke fortryde.